Mit navn er Kurt Eivind Nielsen. Jeg bor i Lindved ved Vejle. Jeg er 70 år i dag og har malet siden 80'erne. Jeg har udstillet på en del censurerede udstillinger igennem tiden. De sidste 5 år der har jeg taget uddannelsen som billedkunstner fra Aarhus Kunstakademi. Min interesse for kunst det startede egentlig med, at min mor egentlig skulle tjene lidt ekstra penge. Og hun skulle så male nogle klokkestrenge for en kunstner, der boede lige på den anden side af, hvor vi boede. Men det gik ikke særlig godt. Hun var ikke så god til det, så efter et års tid, der måtte hun opgive det. Men der var en del farver i overskud, og dem kunne jeg så få lov at arve. Og derved startede min kunst egentlig. Tidligere har jeg også gerne ville tegne, det har jeg gjort i rigtig mange år, også fra barn af. Og så er det sådan udviklet sig stille og roligt. Kunst for mig, det er at udtrykke sig. Og udtrykke sig billedligt. I stedet for at udtrykke sig via sproget, så synes jeg, at det giver mig rigtig meget og kan udtrykke mig i former og i farver. Farven betyder rigtig, rigtig meget for mig, og det er egentlig den magt, farven har. Sammen med musikken prøver jeg så at skabe nogle billeder, som gerne skulle kunne røre ved beskueren. Flytte beskueren, hvor beskueren får en oplevelse, og beskueren så kan sige, når man har set billederne, at jeg har mere med derfra, som da jeg kom. Det er kunsten for mig. Det, der inspirerer mig, det er rigtig mange ting. Det er oplevelser. Det er noget, jeg oplever med mine udenlandsrejser. Det er noget, jeg oplever lige i nærhed af mig selv. Det er mennesker, jeg oplever, hvordan deres reaktioner er, hvordan deres samspil er, hvordan deres attityder er. Og det prøver jeg så at bruge i kunsten. Det, der kendetegner min kunst, det er, det tit og mange gange er stort. Det er meget farverigt. Det er ekspressivt. Det skulle gerne kunne flytte dig på en eller anden måde. Det skulle gerne være sådan, at du bliver fanget af billedet, at den simpelthen bliver ved med at tage fat i dig.